Nu vil jeg fortælle lidt om lyrik, og det vil jeg gøre ved at belyse to digte. Det ene er Harpespilleren ved Posthuset af Adam Oehlenschläger fra 1803, og det andet digt er Der er et yndigt land, også af Adam Oehlenschläger fra 1819. Og først vil jeg fortælle lidt om Harpespilleren ved Posthuset, som er et universalromantisk digt, og derfor skrevet under romantikken, som strakte sig fra 1800 til 1870. Og grundtanken bag universalromantikken var, at der fandtes en dybere mening bag alt. Digterne havde bygget deres verdensopfattelse op omkring en organismetanke, sådan at de tænkte, at hele verden betegnes som en sammenhængende organisme, som er besjælet af det guddommelige. Det guddommelige, altså sådan til stede på jorden, mente de, og mennesket kunne støde på det guddommelige i naturen. Men de skrev også sådan, at det ikke var alle, der kunne opleve dette, for det var for det meste kun de universalromantiske kunstnere, som kunne være så heldige at opleve det guddommelige tilstedeværelse. Så panteismen var altså i fokus, og blev også ofte sat i kontrast til materialismen i de her universalromantiske værker. Og Harpespilleren med Posthuset er også et eksempel på dette. Harpespilleren med Posthuset handler om en fattig mand, som sidder ude foran et posthus og spiller på sin harpe for at bringe et budskab ud omkring, at den materialistiske verden, den skal væk, og den ikke er godt for mennesket, og vi skal tro lidt mere på det åndelige og det guddommelige og naturen og så videre. Så kommer der og alle mulige forretningsmænd, de går bare forbi, og handelsmænd kalder det jeg kalder Adam Oehlenschläger digtet, de går forbi og er ligeglade. Men så pludselig kommer der en ung forelsket dreng ved navn Ludvig ud, som lige har fået et brev fra sin elskede, som gengælder hans kærlighed. Og han er derfor i kontakt med sine følelser og bliver derfor vil derfor gerne lytte til harpespillerens budskab. Digtet er lyrisk, og det er det, fordi at der netop er fokus på stemning og følelser. Det består af 17 strofer med 8 verselinjer i hver strofe. Og i digtet indgår der både parrim, altså A, A, B, B, og krydsrim, A, B, A, B, som er med til at skabe dynamik, rytme og betydning i digtet. I strofe 4 kan vi se et eksempel på krydsrim, få, slå, sind ind, og i strofe 2 kan vi se et eksempel på parrim. Bryst, bryst, forkert. Skal, kald og hov og slå. Ja, og så er der også noget billedsprog, som er gennemgående i digtet, som også er meget karakteristisk for universalromantikken, og det sker allerede første gang i strofe 1. Som vi kan se her, udvider hjertet, gør sjælen fri. Og så er harpen jo også i fokus, som er et guddommeligt instrument, som er kendt for, at det er det, som englene spiller på, som også er med til at symbolisere det guddommelige, og altså igen repræsenterer den panteistiske tankegang. Hvor det ligesom er handelsmændene, som mere repræsenterer det mere materialistiske, fordi at det er jo det, deres job ligesom går ud på. De handler med ting og sådan noget, så det er altså materialistisk. Og skal vi se en anafor i sidste strofe, som Oehlenschläger anvender for at tydeliggøre sin pointe, hvor han skriver, jeg håber, jeg håber. Og så forekommer der også en form for antagonisme i digtet, i og med at der er en kontrast imellem rig og fattig, fordi at harpespilleren er fattig, og de her handelsmænd, de er rige, men også på den måde, så at handelsmændene, de er mere sådan rige med materielle ting, men de er fattige på livet, og harpespilleren er fattig på materielle ting, men er rig på livet. Og så bliver naturen også besjælet ofte,
som er endnu et universalt romantisk træk, som vi kan se i strofe 5 for eksempel. Naturen er ikke død. Og altså Oehlenschläger har med dette digt, som så mange andre digtere under romantikken, haft til hensigt at vise, at hvis man er i kontakt med det åndelige, og sine følelser, sit hjerte og naturen og sin sjæl, så er det guddommelige og romantisk ikke langt væk, og man kan ligesom ham selv blive en del af den. Og der er et yndigt land, som vi har her, er et nationalromantisk digt, som historisk periode var en strømning i Europa inden for romantikken. Og man dyrkede sådan det nationale og det nordiske og folkeånden under nationalromantikken. Og vi havde sådan under tiden, hvor han skrev den her fædrelandssang, eller ja, i dag er det jo en fædrelandssang. I dag er det vores nationalsang. Dengang skrev han den også som en fædrelandssang. Og vi havde ligesom brug for, da Oehlenschläger skrev den her sang, at holde fast i vores nationalfølelse og mindes tilbage til de positive ting ved Danmark, fordi at på det her tidspunkt var der sket nogle sammenbrud i den danske historie. Vi mistede flåden i 1807, vi gik statsbankerot i 1813, og vi mistede Norge i 1814, og fællessang kom så i 1819 efter de her sammenbrud. Og det er også de her sammenbrud, der ligesom danner baggrunden for nationalromantikken i Danmark. Det er et lyrisk digt, eftersom der igen bliver beskrevet stemninger og følelser, og naturen også optræder som en følelses- og sjælsmæssig tilstand, som vi kan se her, hvor at naturen er bare meget central og skal gøres som et billede på sådan det skønne ved Danmark. Det land endnu er skønt, 10 blåser søen, bælter osv. Og der er 12 strofer, og der er 6 vers i hver strofe. Men den nutidige, som vi synger, altså vores nationalsang, den indeholder kun 4 strofer. Rimskemaet hedder A, B, A, C, D, C, som vi blandt andet kan se i strofe 1, hvor at vers 1 og 3 og vers 1 og 3 rimer, og vers 4 og 6, og vers 2 og 5 falder udenfor, og det er sådan konsekvent i digtet, og det giver alligevel sådan sammen med de andre rim, en rytme og en regelmæssighed. Der er også enderim og krydsrim, og der er enkelte tilfælde af bogstavsrim, som vi fx også kan se i strofe 1, med vers 2 og 4, bugter og bakke. Og ja, altså der bliver generelt beskrevet berørt flere emner i det her digt, både Danmarks natur og fortidens kæmper og danske kvinder og venskab og den danske ånd og nordisk mytologi. Men der er rigtig mange referencer til nordisk mytologi. For eksempel at det bugter sig i Bakkedal, det hedder Gamle Danmark, og det er Frejas Sal. Og det er også sådan meget nationalromantisk, igen at kigge tilbage på det nordiske, og på den måde tage fat i nordisk mytologi. Hvor at, jeg tror heller ikke, at det er tilfældigt, at han lige bruger Freja, eftersom at Freja er kærlighedsgudinden, og han vil gerne pointere, at vi er et land fyldt med kærlighed, altså Oehlenschläger. Oehlenschläger vil gerne pointere, at ikke at Oehlenschläger er vores kærlighed. Og så kan vi også se endnu en reference i strofe 9, hvor der står ej brakkes og ej mimos råb. Altså for at sige, at igennem guderne, der skal vi ligesom prøve at finde håb igen. Og endnu en reference også strofe 11, hvor hun siger, ej bevarer du Alfader. Og i nordisk mytologi, der er Alfader sådan tilnavnet til den største gud af dem alle, eller højguden, som jeg siger, som hedder Odin. Og referencerne er jo så til for at skabe en vis stolthed hos os danskere, på trods af de
frygtelige ting, som vi har haft. Og det er jo også meget karakteristisk for romantikken, at vi skal se på den lyse side, og ja, at det hele ligesom nok skal gå på trods af det modstand, vi har haft. Og ja, guderne repræsenterer jo også styrke og mod, kan man sige. Fordi vi ligesom skal over den her hårde fase, og vi havde brug for det i tiden, hvor øens lærer, vi havde bare brug for det i den tid, efter alle de sammenbrud, vi havde haft. Og på en måde så indeholder digtet lidt et heroisk motiv, som vi også kan se på grund af de soldater, som der havde kæmpet i krigene, som vi kan se i strofe 2 og 3, hvor der står de harnisklædte kæmper, og i strofe 3, mænd og raske svende bebo de danske øer. Så ja, der belyser Ønslæger endnu en gang, at han har til hensigt at bringe en ligesom stolt følelse frem i os danskere, og at vi skal huske på, at vi også har nogle tapre krigere, som har kæmpet for os, på trods af, at vi har tabt. Så ja, det var lige 2 eksempler på, hvordan man kunne analysere lyrik. 2 værker i lyrik. Så ja, tak.